det var til at blive med billedet. Nej, det var det. Og her ser vi så padderne, der kommer op af sandet. Ej, der er meget nu. Det var da herligt. Nej, det vi troede, de var slet ikke klare det så. Og nu får du faktisk travlt med de går efter blitzen. Vi skal helst ikke blande dem med blitzen. Nej, så går de efter blitzen. Fordi de går efter lyset. Det er faktisk, de tager med op i to. Tag en video, så er der en video. Sæt den herover, så. Jamen, vi kan da ikke have så mange op i den pose. Nu bliver de der magiske, kan vi? Jo, vi kan. Vi kan 150 men. Tænk, de har ligget dernede i sandet, så selvfølgelig kan det være en pose. Ja. Nej, det var da helt vildt. Skilt her på vej op. Ej, hvor sjovt. Så, prøv at se. Det er den ene, vi er ved at overstå, så skal indfange den og sætte den ned tilbage. Det er en chance nu, er den på at prøve. Men de får ikke en chance, det er det, de siger. Ja, de der klarer den ikke. Så siger de altid, at de skal være fremfærd. Fordi... Wow. Ej, du må fange den, hvis du skal tage billeder. Der er en med. Ej, det var da helt vildt det der. Er du rigtig klog? Så er der travlt med lige her. Ja, så var det lige sødt, at ungerne de ligger og sover.